Hej og velkommen tilbage til vores YouTube-kanal her på Scandic Regina. I dag vil jeg vise jer, hvordan vi laver vores bacon-løgkompot, som var med til at gøre, at vi vandt for de svedigste løg ved den seneste kåring af de brune ridder til vores bøfsandwich. Til det skal vi bruge noget tørsaltet bacon. Det får vi ud fra Ladegård i Rock, som ligger her lidt ude for Ikast, hvor de har 60-stjernede dyrevelfærd, hvor de går under åben himmel, kan gå ind og ud som de vil, og så leverer de bare et skidegodt produkt til os. Så det smager helt sindssygt godt. Det skal vi lige starte med at skive nogle tern her, så vi kan få stegt det af. Jeg tænder lige blusset her på lav blus, så den lige kan stå og varme lidt op. Vi skal ikke have for høj varme på. Så vil vi forklare lidt. Jeg starter lige med en lille smule olie på panden. Ikke for meget, det er bare lige, så den har lidt arbejde med. Vi har en masse fedt i bacon også. Så sådan en pande med svag varme, ikke for højt, fordi vi vil gerne smide noget fedtet fra, inden vi får for meget stegeskår på vores bacon her. Så nu skal det bare lige ligge og hygge sig lidt. Og så får det fedtet fra at blive en lille smule rødt, inden vi begynder at få løgn på. Så er bacon ved at stikke af her. Vi har fået en masse dejligt fedt fra. Så vi er klar til at smide vores løg på. Jeg har hakket 6-7 løg her. Så vi bare har hakket helt groft til nogle grove tern, fordi det skal stå i nogle timer her lige og stege og få godt ned sammen med. Så det smider vi på sammen med bacon her, så det kan suge noget baconfedt. Og det skal vi bare lige have til at falde sammen, inden vi kommer de sidste elementer på. Så de skal bare lige stå et par minutter her og bløde lidt op. Så har løgene her bare lige fået et par minutter sammen med bacon. Lige nu at få en lille smule varme. Så skal vi have tilsat noget smør. Det er en god mængde her. Det skal have noget arbejde på. Så har vi lidt æbleeddike, der giver det sådan mellem 1,5 og 2 deciliter, så det lige kan stå og koge lidt ind i. Vi får rigtig meget sødme frem fra løgene af, så det er vigtigt at have noget syre på den her. Så vi får noget balance i. Så giver lidt vand. Og det skal egentlig bare stå og koge lidt sammen her. Derudover bliver det en lille smule salt. Pas lidt på med salt, fordi der er meget salt i bacon også. Og det peber. Det må jeg gerne give lidt ekstra af. Og så er det ellers bare at lade det her stå og koge sammen. Det skal have til den her mængde, vil jeg skyde på 1,5 til 2 timer. Hvor du hele tiden går lige og rører lidt en gang imellem. Eventuelt tilsætter lidt mere vand, afhængig af hvordan konsistensen bliver. Men ellers så skal det bare stå og koge sammen til en lækker kompot. Så det giver den lige 1,5-2 timer. Så er vores kompot her begyndt at koge godt ind. Så det er begyndt at være sådan en homogen kompot her. Vi har fået noget sødme og karamellisering på løgene. Bacon har afgivet en masse fedt og smag sammen med eddiken og smør. Så nu skal jeg lige smage lidt til. Så tager lige en lille smule her. Her er det vigtigt at holde øje med. Har nok salt og bacon. Nok sødme og syre fra eddiken. Jeg giver den lige en lille smule mere salt. Og peber synes jeg godt, den kunne trække. Men ellers så synes jeg, at den har en fin sødme og en lille snert af syren fra eddiken der til at balancere op mod. Sådan der. Og så er den egentlig klar, som den er her. I kan se, så den stået kogt godt ind og fået den der gode karamelliserede farve. Når den er færdig, er den klar til servering. Og ellers så kan man gemme den på køl i en lufttæt beholder, og der kan den stå snilt en 5-7 dage. Velkommen!